Hej drenge. Hej. Hvad er vi ved at lave? En tophemmelig base. En base her. En lejr. Ja. Og hvordan fandt vi den? Vi gennemtjekker bare hele skoven. Ja. Vi er bare genialt. Og så fandt vi et godt hjørne, Ja. hvor vi er ved at rydde. Og vi har også fundet en død fugl. Ja, der ligger også en død fugl, det er rigtigt. Ja. Og Freja løber derovre ved vandet. Ja, hun fandt nogle ender, som hun var lige ved, som hun skræmte væk. Ja, det er rigtigt. Jeg er lige snittet. Og så er tanken, at vi skal kunne have vores telt og et lille bål og sådan noget herude, ikke? Måske bygge, det ved jeg ikke, et bord, nogle stole. Det bliver skide godt. Jeg har en idé, hvordan vi skal lave En hvad? en skraldespand. En skraldespand, det skal vi også have, det er nemlig rigtigt. Jeg har Men først skal vi lige have ryddet grenene. Det var sådan det sted, hvor der var mest læ. Og der er plads til både at have et lille køkken og en lille telt. Måske nogle hængekøjer og noget. Hvor meget mangler vi før vi er færdige? Meget. Sækkestol her. Så er vi færdige med bare... Har du lavet en sækkestol derovre? Ja. Af grenene vi klemmer af? Så plads du. Ja, men det begynder at ligne noget. Ja, det er hårdt. Hvorfor er du sidder derinde? Altså hvis man... Jeg tager også det med. Er det fedt? Ja, det er fedt. Jeg har fået lidt harpiks. Sådan er det jo. Der er andet at glæde sig over. Ja. Hej Freja. Hej. Er det hyggeligt? Ja. Ja. Vi har lavet en hemmelig lejr i skoven, og det er sådan, det er meget hyggeligt derinde. Kom. Skal du med, Freja? Indgangen. Jeg ved ikke rigtig, hvad det her er. Det er bare stien over til, Det er bare en hyggeleg. til lejrpladsen. Ja. Det er vigtigt, at man ikke har indgangen, hvor lejren er. Går du lidt foran? Gå. Jo. Kommer der faktisk en lysning lige heroppe. Og det er derfor, vi har valgt, at lejren skal være der, fordi der trænger lidt dagslys ind, og det ligger, hvor man faktisk ikke bliver forstyrret. Jeg har også lavet nogle kroge. Det var sådan, tænker, Vida han sidder bare snitter. Og Vida sidder over i en bunke kvæs og snitter. Det er der. Hej Vida. Hej. Er det fed lejr? Ja, det er mig, der har proppet... mig og Ror, vi har proppet det her op i og far skærte, da Ror slæbede med skærte. Og først starter jeg med at proppe det. Nu er det min stol. Ja, nu er det blevet til en stol. Men der er blevet lavet en lille lysning her. Ja, det er ret
trænger lidt sollys ned, og vi kan slå telt op og lave, hvad vi vil. Ja, der er fiskesø. Søen ligger lige her. Vi kan lige fiske, hvis vi vil. Vi har ikke fået ryddet ned mod søen, men altså, der er vitterligt måske 3 meter, 2 meter. Nå, men nu skal jeg lige se herude. Men det kan være, at vi skal til at komme hjem af, dreng. Hvad står du og laver over? Jeg prøver at få ting af. Sidder naturen fast? Det var da irriterende. Ja. Ja. Jeg havde naturen. Ja, naturen er klam. Nej, den er flot. Ja, den er dejlig. Men det her, dårligt. Prøv at filme naturen derude. Jeg prøver at gå ud til søen. Jeg vil med. Og der. Det her, det er så en samlebunke. Ja, vi lavede en lille bådebro. Nej, vi har lavet en bro der. Ja. Og man skal gå ind i midten. Ja. Så kan man også gå på det. Men hvad er det, går bare? Jeg tænker, at vi skal have en fiskestang med herud og se, hvad der er i. Jeg kunne høre, der var noget, der plaskede tidligere. Jeg har lige fanget noget. Gå meget fræk lige og tage en gede. Det må testes. Men i hvert fald så takker vi for i dag, og så tager vi hjem og får noget aftensmad. Ja, glæder mig til. Tak for i dag.